Hej, jeg er tryllekunstner, jeg hedder Mikkel, og i dag der er vi inde og glæde nogle tilfældige kunder i Bytor Horst med et gavekort på 500 kroner. Har du 50 af nu? Eller en 100 kroner? Jeg lover, du får den igen. Ja. Så du gav mig simpelthen den her 50 her? Jeg lover dig. Det er vi blevet enige om. Din 50. Er du klar? Ja. Det her. Først det er gavekort. Og det her gavekort, det får du i Bytor Horst. De er desværre ikke på 50. Beklager jeg. Men jeg hedder Mikkel. Og tillykke med et gavekort på 500. Ej, det er nøje. Det er rigtigt. Ved du, hvad det her er? Gavekort. Det er et gavekort. Og det er til dig. Okay. Ved du meget, der er på? Nej. 500 kroner. Hold da. Hej. Kan du tjekke den her for mig? Se, hvor meget der står på den. Det er løgn. Det er rigtigt. Det er simpelthen for vildt. Bare sådan.